Yes, det er Vasker her. Jamen, jeg laver lige hurtigt en lille tutorial til, hvordan det er det der med training room, når man ja, er inde der lige ud og skal skifte kammeren igen, for det er der åbenbart mange, der heller ikke kan finde ud af lidt ligesom til sådan. Så nu har jeg lige lånt min Marcus account igen, han lige invited mig til en training room, så det er selvfølgelig tage imod inviten som altid, så sidder man her i training roomet, bum bum bum. Og så lad os antage nu, at ja, hvad fanden er det, nu har jeg en tier, hvad fanden er det, 5 eller 2 eller hvad fanden nu er. Vi skal køre tier 1 af en mærkelig grund. Eller hvad fanden top tier, whatever vi nu skal køre. Så tror jeg bare garage hop, igen så nu kan se. Under min battle knap hop, eller kamp som den hedder på dansk, der står team training nu. Så længe der gør det, så er jeg stadig inde i team, eller inde i træningsrummet, og så kan jeg bare gå ud og finde den kamp, hvor nu vil have. Sæt skud på, eller hvad fanden er nu ellers, hvis jeg skal lave nogle ændringer på en kuldeskud, whatever det nu er. Og så ellers bare trykke battle igen, så længe team training står der, og så er jeg inde igen.